Hej alle sammen, og velkommen til 12. episode af Vejen til 1. Division. Jeg havde en hel masse coins sidste gang, og selvfølgelig foretaget mig de køb, jeg nu skulle engang have gjort til den her gang. Jeg takker mange gange for alle jeres forslag allerede nu, det er sådan et par timer efter jeg uploadede videoen sidste uge, jeg optager altid i god tid. Så er der allerede sådan 150 kommentarer med alle mulige gode forslag. Jeg har lige købt mine spillere, så I kan først få lov at se, hvem jeg har købt. Det er rimelig åbenlyst ret hurtigt. Jeg har på det her hold gået ind og givet en hel del coins for at skifte Kovacic ud med hans landsmand fra Kroatien, bare en noget bedre version, og det er Luka Modric. Han koster mig 79.000 coins og ser vanvittigt ud. Jeg har ikke prøvet ham i år, så det var en spiller, jeg rigtig gerne vil prøve, og det giver mig altså en virkelig solid midtbane og en deres angreb. Det er næsten kun forsvaret her på, at det godt kunne bruge en lille opgradering med nogle flere coins. Udover det har vi selvfølgelig også købt en endnu dyrere spiller til et andet hold, fordi jeg havde sådan 300.000 coins før, og den spiller sidder lige nu på bænken, skal jeg selvfølgelig få det ind, og det er Eden Hazard. Jeg er egentlig rigtig ked af at pille Depay ud, hvis vi lige skal tage den snak først. 26 kampe, 17 mål, 16 assist. Han har spillet fantastisk for det hold her. Og kommer til at sidde på bænken nu fra nu af, så han ikke kan få nogle mål derfra måske. Men Hazard købt 192.000 coins her, når jeg optager. Priserne varierer meget, ligesom det går lige nu. Jeg kan ikke regne ud, hvad pokker der foregår. Men priserne gør for meget op og ned. Og derfor skete der det, at I sagde sidste gang, og jeg sagde i sidste episode, og I foreslog nu også, om jeg ikke kunne købe Zlatan, når han efter sagde det, og jeg så sidste gang gik for 330.000, hvilket cirka var det, jeg havde. Men her efterfølgende, den dag, hvor jeg sidder op til det her, der går han for cirka 400.000, så jeg er ikke i nærheden af råd til ham. Det kunne altid være sjovt at prøve, men det var ikke det, det blev til. Så Hazard er købt, Modric er købt, så to gode hold, og så lavede jeg sjovt, når lige to squad building challenges, bare for sjov. Det her, det er efter Black Friday weekenden, og der var stadig de der forskellige ting, man kunne lave, og dem det er her, det er en sjældent guldspiller på over 82. Jeg brugte nogle spillere, jeg havde i klubben, det kostede mig ikke nogen coins, så jeg tænkte, hvorfor ikke bare gøre det for sjov, og så kan vi lige starte ud med to pakker. Så lad os bare lige åbne dem for sjov, det giver jo sandsynligvis ingenting, men det er altid meget sjovt at åbne. Vi får en forholdsvis lille flere, den er en 283 rated. Hey, det er Cardius, ham har jeg i forvejen. Jeg ved ikke, om det her er untradeable? Er det det? Det er det, så er det sådan set fint nok. Så kan jeg skifte med den Cardius, jeg har i truppen. Men det kan jeg selvfølgelig, når jeg har spilleren i forvejen. Vi åbner også nummer 2, og hvad kan det så blive heller ikke en walkout, en, er det en 83 måske? Det er Rafael. Det er han ikke også på 82. Så fik jeg ikke lige 82 spillere for to pakker, der skulle give mig 82 plus. I teorien, de var jo 82 plus, men de var godt nok heller ikke mere. Så klar til at starte det op. Vi fik de første to kampe sidste gang, har ikke tabt endnu. 4 point, og vi skal bare ind og spille den første kamp i dag. Og hvad er den første kamp? Det er med Premier League-holdet, så Hazard for debut i den allerførste kamp i den her episode. Lad os bare komme i gang. Så til den første kamp i dag møder vi det her Bundesliga-hold, Lewandowski og Reus op foran. Har vi Dal, Costa, Thiago, Bellarabi, Naldo, Socrates, Leno, Piszczek, Wendell. Det er virkelig et stærkt, stærkt Bundesliga-hold. Hold nu op, mand. Hazard ud på kanten, så for Piszczek, trækker ind i banen. Det går stærkt. Ball roll. Finesse. Nej! Han kunne lige have scoret os, der sådan været 4 minutter i hans debutkamp på nogle virkelig gode driblinger. Hazard, op igennem midten, op igennem midten. Nej, hvorfor vil han ikke? Det er bare ret bittert egentlig. Barkley samlet op ind i feltet. Kan den puttes ind? Jeg tror, det er Hazard, den ender med at falde for i sidste øje omgang. Umuligt at se. Det ser ud til at være sådan. Debutmål efter 18 minutter. Han har spillet rigtig godt allerede. Han har haft mange fine chancer at presse ham her virkelig meget i bund. Skulle have scoret allerede en eller to, nu fik jeg så den ene. Jamen så er det to bolde, det går stærkt herfra. Hazard løber i dybden. Kommer ikke fri. Okay, det gør han. Hvad? Det er godt lavet Hazard. Giver 190.000 cirka for ham. Det har taget op ingen tid at sætte alle på plads. Kommer åbenbart foran Piszczek der og sætter den sådan... What? Ned i det kort hjørne med yderside skru. Den blæsler den frem, ligger i rodet på en af mine, som ikke helt får ordentligt fat i den. Godt samlet op. Det er Mustafi, der ender på den. Okay, det er min centrale bakke Mustafi, der får den hættet op i fødderne. Jeg tror, det er Herrera, der hætter den frem. Vender bare lige rundt, virkelig får se den igen. Kommer frem til, at den prikker den fra ham. Vender bare rundt, tager skud min centrale bak. Wow, 3-0. Nej, han har ikke. Så alligevel. Skub. Ind i banen. Tilbage. Og ej, det er vildt taget. Hvorfor sparer han også med den målmand, når for overhovedet Barkley skal have den og ikke Sturridge? Og I ved, offside. Der er halvleg. Vi er foran 3-0, har haft næsten alle chancer på nær en enkelt. I hvert fald en enkelt på mål, han har haft. Ikke meget, han skaber. Jeg håber, jeg kan lukke den fuldstændig. Den er ikke, den er så godt som lukket, hvis jeg skulle sige noget, men man ved aldrig, hvad der sker i sådan en kamp her.
Helt til helt, Mares. Indenom igen. Mares, hvorfor brænder jeg sådan nogen der? Jeg dribler hele hans forsvar nærmest. Hazard. Sturridge. Dækker den godt af for Wendell. Holder fast. Barkley. Åh, en redning igen alene. Han går nok op på en 4-5. Fine redninger. Giver det til Sturridge på venstre benet. Det er så i hvert fald også en femte kæmpe redning alene nu. Shit. Udmærket spark for ham af. Det er også den første gode chance, der er anden halvleg nærmest. Warper går hele vejen igennem på tværs. Hvad er problemet, Sturridge? Du må gerne bare tage den. Du skal ikke sparke den væk fra dig selv. Ja, Sturridge er afsted. Sætter ikke Socrates. Det bliver rigtig irriterende, når folk bare sådan dækker en af. Sådan siger jeg nej. Kampen er færdig, skal indgæld. Det der opsummerede også meget godt. Spiller rigtig fint, men scorede bare overhovedet ikke nok mål. Jeg ved ikke, mange chancer I fik lov at se, fordi det var vel rigeligt i hvert fald. Men Hazard får to mål, og Sturridge får det sidst. Mustafi fik det sidste mål på et lidt langskud. Men lad os se, vi har 18 skud, 14 på mål. Og jeg scorer kun 3. Altså jeg forstår ikke, jeg tror virkelig, at det endnu har en tocifret antal redninger. Altså. Men ja, det efterlader sådan set bare med 7 point nu i 5. division, og vi skal sådan set bare blive med at vinde nogle kampe, en sejr mere, så vi allerede sikret at blive, og et par mere, før vi har en faktisk for oprykning. Så der er nok kampe igen, vi har stadig 3 tilbage i dag, så kunne vi få nogle flere sejre ud af det, så ville det være skønt, den første starter, som den skulle. Vi skynder os over til La Liga-holdet, som nu har folk som Benzema og Modric og lignende. Jeg kan se, at de har formået at pille min målmand ud herfra. Vi finder vores anden modstander i dag, hans rocker 1. Puha, det er et stærkt hold, der er Lacazette, Inform Modest, Inform Gunnarong og Glick, så han Coman og Di Maria på kanterne. Krychowiak som en anden defensiv midt, og Thiago Silva, og det er Kusauer i forsvaret, og sammen med Inform Glick. Okay. Pis. Godt blokeret mod mand. Jeg kalder det en blokering, for der var ikke meget redning over det der, mere end bare så slå den videre ud til det næste. Her der spiller ud til Nani på tværs. Benzema, du brænder ikke den der. Nani samler op, får ikke ordentligt fat i den, og min bak herude har ikke valgt at trykke op. Dybden, Nani tager skuddet. Okay, får Jørgens bak ud af det, jeg skaber. Det meste jeg spillede i den kamp her, men hans forsvar er fremragende. Så det er, der ikke noget, han spiller det på, men de spillere han har er fremragende. For det, man kan ikke godt komme forbi, men man har tænkt bare løbet op af, eller hvad hedder det, Kusawa og Akusawa og det er, lad os bare ignorere, at det scorede et vanvittigt mål, for det var jo latterligt sparket. Nå, Jørgens bakke blev slået ind og hættet ud, og så jeg tager det der skud, altså næsten hver gang han falder derud, og den går jo aldrig ind. Men han har aldrig ramt den bold bedre i hans liv. Den hopper en lille smule, det kan ikke se den på kamera, det er jo ikke sjovt. Den sidder helt oppe i hjørnet, det var eddermed en dårlig kameravinkel. I så det nok også første gang. Nani er stadig i dybden, kommer forbi Krychowiak. På tværs af mål. Nej, igen hæt den ind, please. For pokker, Rufi, jeg har altså haft to gode redninger nu. Ikke plads. Langskud fra ham af. Han prøver at samle, som jeg gjorde i første halvleg. Det var ikke lige så succesfuldt. Heldigvis. Det havde også næsten været voldsomt, at det skulle ske to gange i en kamp. Prøver at sende en klik med Nani. Det kommer ikke til at lykkes på tværs. Det magter ikke, Rufi. Nej, hvad, Benzema? Kan vi overveje, hvorfor det der det er en ting, han løber ud efter bolden og endelig hen til den, og så sparker han bare til den. Frem. Tilbage. Fyrer lige på bolden rundt om. Rakitic. Skud. Nej, igen. Den blev ret af, fair nok. Det var ikke passet, mand, men nærmest bedste skud på hele holdet, ingen kan ramme mål. Han er fri. Hovedstødet rammer over eller forbi, eller hvad der overhovedet blev til, men næsten forbi, den dykkede ret meget. Han brugte sin baks så meget i første halvleg til at prøve at dække mig af, at der var ikke mere tilbage af dem. Carrasco, ja tak, 2-0. Federer, Carrasco med begge mål. Fint hurtigt spil, og jeg udnytter fuldstændig. Han har brugt hele første halvleg på bare at sprinte efter mig med Audi og Kusauer. Så begge hans baks er fuldstændig færdige, kan overhovedet ikke løbe mere. Så Gaia kunne trække rundt om, spille en bold den foran, men så meget lægger den af med hælen, og Carrasco scorer til 2-0. Så spin move. Ikke helt med mig. Ind til Benzema. Ind i feltet, sparker på tværs. 3-0. Det er et godt spillet. Modric fuldstændig ruller ham ud på den ene side. Ud ved Kusauer, og så er det altså bare forholdsvis frit spil ind gennem midten.
Ja, ball roll ind til Benzema. God plads ned i banen og spark på tværs til 3-0. Fint, færdigt. 3-0 sejr for anden kamp i træk. Den første kamp vinder man egentlig også 3-0. Så to rigtig fine sejre med begge holdene. Og de to nye spillere, Modric spiller også fremover i den her kamp. Han får også et enkelt assist, ja. Og er det to mål til der? Carrasco et mål til Benzema. Ikke så dårligt. Den her kamp styrer jeg også. Jeg har givet hvad? Alt i alt 5 chancer væk på to kampe. Og selv skabt omkring 30. Så jeg klager ikke. Og det lander også nu på 10 point, og vi er sikret overlevelse i 5. division efter de første 4 kampe. 2 sejre mere, som jeg allerede kan finde at få nu her. Næste 2 kampe for at rykke op, og 3 sejre mere for at få titlen. Det er skønt, det går fremragende, jeg kan ikke klage over noget som helst. Så til vores tredje kamp, vi møder et hold, der er udmærket. Han har lånt Dybala på højre kant, og ellers et La Liga-hold med en masse fine spillere. Bakambu, Nasri, Isco, Casemiro, Koke, Piqué og Umtiti i midterforsvaret. Tremolinas, Juanfran, Keller Navas i mål. Stærkt af ligahold egentlig. Sådan en lån Dybala på højre kant. Kan Hazard, han får lov at prøve. Hazard får lov at prøve. Han rammer op den nederste af muren. Den røg knap nok op af den bold. I dybden. Dembélé på tværs. Åh, blokeret af Piqué. Det æder også en glidende takt, den vinder det der. 1-2. 1-2. Bum, Titi kan ikke få fat i den der. Sådan Hazard, du er sindssyg. Man skulle ikke tro, han var stærk, og det burde han jo lidt sådan set heller ikke nødvendigvis være, men jeg ved ikke, om hans balance det gør det eller sådan noget, men foran Umtiti holder ham bare, kommer forbi, og så bare ned i hjørnet med den på det første forsøg, han har fået i den her kamp, som vi der ved. Ja, det går stærkt. Det er også lidt for stærkt for min modstander lige nu. Sturridge? Nej, hvorfor scorer jeg ikke på sådan nogle der? Det er nogle virkelig, virkelig flotte finder med Martha ude på kanten. Han kan ikke følge med. Åh, Sturridge. Ja, tak. Det bliver rundt om. Fines med venstre. Sådan! 2-0. Fremragende spillet det her. Det gør begge mine kanter. Og Sturridge. Jeg kan have stor, stor fan af dem alle tre op foran. Det var jeg også før. Nu har jeg bare lagt lidt flere coins til at starte i stedet for Depay. Og det spiller mindst lige så godt, hvis ikke også lige en lille bitte smule bedre. Og advanced. Nej! Det var advanced rainbow flick. Til at ramme overlæggeren med Martes. Nu bliver det for meget. Så vi går til halvleg. Fremragende spillet. Igen skaber alle chancerne. Jeg kunne give én chance væk, og det var så et skud, han tog fra 35 meter. At du synes, tror du nu? Okay, han har allerede begyndt at glide. Fremragende. Over til Hazard. Ind i banen. Finesse. Yeah, 3-0. Hazard scorer 2 mål på anden kamp i træk for en tid af. Så det med 2 kampe, 4 mål med fra Hazard. Godt presset frem. Da, nej, okay, så gik Isco også bare lige igennem til en 3-1 scoring. Wow, det er så hans første ordentlige chance i kampen. Jeg ved ikke, hvorfor der er også meget plads i midten af banen. Det vil hjælpe rigtig, rigtig. Men bare, det kan selvfølgelig også bare tage den fra kanten af feltet. Ah, sidder jeg oppe i hjørnet, men det er faktisk også godt taget. Den sad måske bare højt i målet mere, end det var oppe i hjørnet. Martes slår den godt til forreste stolpe, og vi har den på tværs til 4-1. Hvem er det den her gang? En lille... Er det Jimenez? Det er Kyle Walker. Fair nok. Og igen Hazard. Shit, hvor får det med noget meget plads. På tværs. Og han brænder for nærmest før. Ej, det er ikke første gang, han gør en brand, synes jeg også lige før. Men det er hans første sådan gode, store chance, sådan frie chance, hvor han bare skal sparke den ind. Ind med den. Åh, Barkley løber i dybden. Barkley finder plads. Barkley finder plads. På tværs. Sturridge. Højrebenet. Ned i hjørnet. 5-1. Jeg går altså for alle de mål, jeg kan. Det går bare, det ikke er det fedeste mål lige nu. Jeg har prøvet nogle fede ting i den her kamp. Nå, han pauser kampen. Skal vi have et rage quit ved 5-1? Hvorfor så ikke smut før? Okay, men jeg forstår ikke folks logik i det spil her. En 5-1 sejr, vi står med 13 point nu, og skal vinde en enkelt mere. Vi har en kamp tilbage i den her episode, så jeg kan i hvert fald også sikre oprykning til 4. division så hurtigt. Det er altså mange dejlige sejre, vi spiller ikke mange kampe lige nu. Vi har stadig kun tabt 3 igennem det hele. Til den sidste kamp i dag, så får vi måske ikke en sejr. Wow. Af Aubameyang, Wants to Watch, Mbolo, Royce, inden for Manolas og Barzagli i midterforsvaret, som er Buffon i mål. I mit bane er Nainggolan, Marquisio, Goretzka, Alexandro, Florentin baksene. Det er jo et sindssygt hold i 5. division, så fair nok, hvis jeg ikke får 4 sejre, hvis du spørger mig. Bager, Benzema ind i feltet, skyder, falder fra mod. Hvorfor prøver jeg at afløbe den der? Panik. Så kan sparke den frem til Benzema. Så kan jeg lægge den af og lægge den. Og lægge den. Prøv at overveje det her tiki-taka-spil, hvis han også kan få den ned og hugt. Hvor er det galt, at Manolas er så vanvittigt hurtig i hans indform. Hvad har den sådan noget 84 pace eller sådan noget?
i dybden, Benzema, ind i banen, Finnes, nej, Buffon slap af. Der endelig rammer den og kommer godt igennem, godt spillet, løber fra hans bak. God yderside egentlig, under målmanden, rammer ham på armen, og så hopper den selvfølgelig mod mål, men henover. Vi går på halvleg en kamp, der er mig, der styrer det hele, men ham, der har en Aubameyang og en Mbolo op foran, og en Røs, for den sags skyld. Jeg forventer ikke at vente, må jeg indrømme, han gør det rigtig, rigtig fint i forsvaret, og jeg har egentlig skabt nogle fine chancer, men reelt set er det kun to af dem måske, hvor jeg tænkte, jeg godt kunne have scoret og burde have scoret. Hvorfor går du efter dem? Men så meget. Nej, du må ikke brænde den der. Hvor er det godt spillet. Der er ikke offside, tror jeg. Der er tænkt en mål. Ja, 1-0 til ham. Det er hans andet skud i kampen. Men jeg vidste, det ville ske. Jeg sagde det også lige i halvlejen. Du ved bare, han har det hold, han har op foran, og det kræver ham ikke mere end en chance. Kan der sgu gå ind i midten? Du brænder ikke den der. Læg den af. Rakitic. Finesse. Rammer overlæggeren. Yep, eller samme for en nærmest. Nani er fri. Nani. Ah, hvor det fremragende driblet, Nani. Det bliver meget seriøst og koncentreret det her, fordi shit, han har svært at bryde ned, fordi det der forsvar er så latterligt godt. Men Nani heldigvis fanger ham faktisk 2-1, både Benzema og Nani over for Manolas. Nani, du er vanvittig. Nej, du havde været endnu mere vildt, hvis du havde sparket den der ind. Reverse elastico forbi Manolas. Ja, front. Få plads. Tid og plads. På tværs. Nej, så skyder der, når jeg trykker skyde. Der fløjter han lige af, gør han ikke? Jo. Vi slutter af på, at burde have vundet den kamp, men det er, som man kender mig, jeg brænder flere chancer, end jeg skaber nærmest. Selvom det ikke er muligt. Nani får stadig kampen spiller for et fornuftigt mål. Han skulle lige have scoret ind til der, fordi det var eddermed godt spillet, men han vælger ikke at sparke på sit første boring, og så scorer man ikke. En uafgjort, fordi han har bare mere op foran, og det var, altså, hans mål var helt, helt fair. Der er ikke noget galt i det, men hvorfor scorer jeg ikke flere? Det er bittert. Ender også på 14 point. Jeg kan ikke bruge den anden uafgjort til noget som helst. Den første uafgjort var fint nok, fordi man skulle bruge en uafgjort for at rykke op, hvis man bare skulle gøre det så hurtigt som muligt. Det var 12. episode. Tak fordi I så med. Husk nu at smide et like på episoden. Det vil være skønt, så jeg kan se, om jeg stadig støtter den. Synes det var en fed idé, jeg købte Hazard. Så husk nu at smide et like, for det han spillede fremragende. Det var rigtig, rigtig sjovt at spille med. Og husk endelig også at gå ned og abonnere på kanalen, så kan I se, når jeg uploader nye videoer. Det er både vejen til første division, det er draft duellen, det er FUT Champions Premier, det er turen til toppen, som slutter meget, meget snart. Men ja, det var alt for i dag, og så ses vi bare i næste video.